Gut, altså du binder til at få Rasmus Bertelsen, du siger, at du er det kun med karaktererne raptor. En hjorto, jeg kan med det. En hjorto er ud, nu i store fjerne belastet. Uma mi pisumik mani han siiti pukaluffia juusti mut sonnaatiti sessinnyttikin suomaarati. Nelunaakuttap akunneranitussiuttu me juutisiut luannersut sonnaasavaut tussiarativisutalu. Vi indleder vores julekoncert med fælles salme Dejlig er den himle blå. Tekst af Rasmus Bertelsen og grundtvig melodi af J.G. Medley. Vi blev akkompagneret af Luke Byorkester. Hjertelig velkommen til jer alle til vores julekoncert her i Helsides Kirke. Vi kan nu sammen anse frem til den dejlige juletoner. Ilagi sinnisaasa siirryttäismättä toimituksen aamutyöt. Det var natt til at vi stoppe sammen. Efter velkomsten fra menighedsrådsformand Ruth Holm fortsætter vi nu med koncerten. Siu, du så ser ud, du bliver så ret evig, du bliver sandkrønne midt. Og det første, vi skal høre, er Dubbi Sangkor under ledelse af Dubbi Sandgren. Siu, du ser at julklappet næsjørte på. Erinnertu Elisabeth Ringilak, takiortu Slinlo, Jonathan Petersen, Dutleri Saris Urslo, Louis Christensen. Dutliutlulu, at du så var med op endnu ord i Isu. Erinnertu Slinlo, takiortu Elias Rosing. Mango.
til vi har ud, og vi siger tak til Dubbi Samfur. Du siger du ikke, du har til disse bud, nu med mig til Danmark, så var til hit. Og det næste, vi skal høre, er mandskåren. Jeg er nok så svært så. Nu er der bok, Andreas Hansen i midt, der siger, han er Christian Petersen i midt, jeg er så. Du siger solo, at du ser så opbygg i Kippaput. Han skrev i midt, jeg er i løb, der siger, han er så. Du siger, der er i løb, Johan Emanuelsen i midt. Nostra vita,
Tuomiagut itarnarsuqatiit tusarnaariqatiit maannakut appittap meeqartai pattagaarsuup killigani itarnarsortut tusarnaassavagut. Efter vi har hørt mandskor, skal vi nu høre Appittas børnekor, som står op ved orglet. Akutisussak Ludvig Christensen, og det bliver under ledelse af Ludvig Christensen. Adu savatlu eqerit manna tarniga Nikolai Hermanimit. Erinniarinaqarsimasok knuukeerimillu taalliarinaqarsimasok. Aappaattullu adu savat meeqqat tassa appipput Ludvig Christensenimit. Erinniarinaqarsimasok taalliortuullunilu Mathias Christensen. Kutsaviaut, og vi siger tak til Appittas børnekor. Kultinguussu ei tusessa huottaqqani linnaamortunngorniat arnasqatiivi. Taakkulu atussavat When You Wish Upon a Star in Washington Limit. Taallianeqarsimasoq erinniortuullunilu Lee Harline. Og det næste vi skal høre, det er Giv-koret, og de synger When You Wish Upon a Star.
Så er det også, at kan I lige nok dumme om lidt, at der var det nu, hvis jeg kun er større, Jørgen Sønderby, og Rutger. Og vi har netop hørt biokoret med under ledelse af Jørgen Sønderby, hvor det sammen ved Newis og Cornerstone. Man er kun til at se op, der må det måned, at du ser mig på. Just det med pistol til. Der er flere andre, der er andre, der skal være partiet med. Der er sådan en akutiso og Henning Hitlevsen. Og efter vi har hørt de opord, skal vi høre sangord specielt. Og du ser hvad du, I kommer på Putin, Fransi og Bartimit, og den hjerne rasse så, der er flere rasse med jo, her også jo lidt. At bare du ser hvad, Rosa af, så kan der på, der er en jokto med jo, der er jokto op, Jonathan Petersen.
David, Resiet, Rutaviaut, og vi siger tak til sangkoret Resiet. Du tænker på, Nibela sådan med den her fjøb, og han er så ret i evig. Per Rosing med der rundt ret dødt, at der dødt i lov, hvad vi hjemme Rosing. Du tænker, det næste vi skal høre, det er musikskolens elever, under ledelse af Per Rosing, og med Pave Niemi Rosing ved Aarhus. Siutliutlu er du savat, jutli sammat, erinjane rassimaso, amas masalumit, Finlandi miusumit, nutsan rassimaso, Pave Niemi Rosing i midt, amalu Per Rosing i midt. Tutliutlu er du savat, utloiset datumit dut, der fjerne rassimaso, nipila sonna melinja fimmi, ranasotut, Pave Niemi Rosing amma Per Rosing i Gjørtjeluit, erinjortu Oslo Pave Niemi Rosing. Takenna. Baba Lilo, Manilo, Avio.
større sortiet nibi, han næste ud, her hos civilika underrettet. Og vi skal nu høre sangkoren nibi, under ledelse af Per Rosing. Syvkløkjo er du så godt, Anmak Butip, et par år, Ariane Raffel, Dafiane Rassimasok, Niels Petersen nimit. Du klæder Sane Rassimasok, Ludvig Christensen nimit. Abbat du klæder du så godt, Inusok medhak et tak. Forvagt i smidt til mit. Ariane Rassimasok, Dafiane Rassimasok, Gali Kappa, også i mit. Suci dinan
Taviaulluqasaqatiit nipi, og vi siger tak til sangkor nipi. Tulliulluut sarnaassumagut nu billuqarfian nipilersortartut arnaqnuaq Kærstrup i midt aqunneqartut. Og det næste vi skal høre er nu byorkester under ledelse af Arnanguaq Kærstrup. Adussavaallut takuarsi juullilersoq Rasmus Bertelsen i mit herniaaneqarsimasoq Jørgen Plattimillu tullilersorneqarsimasoq. Appaatullu adussavaat juullimi qiimasuttut Stillinagt Frans Krober i mit herniaaneqarsimasoq Jakob Dehanimillu tullilersorneqarsimasoq.
Taavanumannakput peqataasuttamammik aqelersuqatigissapput alle deltagerne i kor vil nu synge sammen atussavaattu siunippaningua kiho hentlimit erinniariqarsimasoq rikkaartiiqarsinnimittu taassiaaleqarsimasoq aqutsisuusaarlu arnangua piasqom.
Mani, han siger det på Kalupfærdig. Du har nærmest til at putte, der kan træne alle sammen. Du har nærmest til at bekræfte, at man har radio, du har nærmest til at kunne se nærmest. Det er sådan, at man smage, du siger, men hvis vi kunne tage vinger, hvad siger? Der var til jo til min beslutninger til ukemod, du der måtte så svare på sig. Hvis han er på Malistu, man du siger, at det er så, der kan der få der. Du siger, det er så, at Rasmus Bertelsen, det betyder, at jeg går så på. Vi skal til at afslutte vores julekoncert her i Hanstens Kirke. Vi vil sige et meget stort tak til jer alle medvirkende her i koncerten. Til radiolyttere, tv-seere og alle her i Hanstens Kirke. Vi vil ønske jer en rigtig glædelig jul sammen et godt nytår. Tradition tro afslutter vi julekoncerten med til at synge Rasmus Bertelsens julehymne. God så